Vi er tilbage med endnu en kamp her på B-streamet i E-Superligaen, og det er med to hold, som også skal konkurrere om den her top 8-plads, eller de her top 8-pladser, som giver adgang til Forum på mandag. FC Midtjylland mod Hobro. Soler ud mod Hazard. Chelsea-kombinationer. Matuidi og Makalele. Der er nogle Chelsea-spillere der. Ja, og fransk også. Øj, var det flot, Lønge. Klassescoring, ja, det går så hurtigt. Det var rigtig, rigtig godt spil. Er det en tornado, eller hvad hedder den? Torpedo? En torpedo, ja, jo. Jeg tror, ja, den tæller ikke helt som den samme, men jeg synes, den skal være grønt timet, før den kan få det prædikat. Men ja, den der aflevering ud af med for Ronaldo, hvor han lige spiller den, man vil godt tro, han kunne vende rundt selv og skyde, men han har altså set, Sola kommer et løb til højre for ham. Og han er også selvfølgelig kendt for at lave et hav af dåser. Så derfor har de brug for så mange som muligt nu, Lønge og Hobro. Kan være det Kit kan svare igen. Åh, det er meget godt spillet. Forsøger han 2-1'er, og vi er rar, og så står det 1-1. Ja, der bliver han fokuseret med målmanden. Også er han, man vil gerne kalde ham meget heldig her ved hit, ikke? For han får skudt på mål, den bliver rettet af, så bliver der lidt stillestand, og så kommer vi rar løvende ind i tomrum her, og kan bare stille og roligt lægge den ind. Ja. Og man forventer, bliver i hvert fald lavet mange mål, ikke? Når nummer 1 og nummer 5 på topscorelisten møder hinanden. Nilla er rigtig god til at lave mange mål, men også god til at lukke dem ind. Og det samme lidt med Bæk. Men her er det først. Hvor helt med indlæg til Laurent Blanc. Blanc er med deroppe. Vigtigt, vigtigt mål nu. To udbanemål. Det er et flot indlæg. Den sejler sådan i en halv. Han spiller på hjemmebane. I et halvt svæv indover. Prøv at se her. Den er langt undervejs. Han kan se den hele vejen. Blanc, bum. Kommer han op mellem to mand. Ja, ja. Samler den op igen. The Kid, Gullit, Vera, Ronaldo. God navne. Så er der plads til Bales. Bales venstre ben. Ja, der er han selv nemlig Lønge. Det korte hjørne. Og der havde han masser af plads, Bale, og tid til at tage bolden til sig, til at få et ekstra træk ind mod målet. Ja, det havde han nemlig. Og det kunne også godt ligne, at den skulle køres i det her lidt en torpedo på tværs af banen. Men jeg tror faktisk, at han når fedt målmand derinde, og det tror jeg, at Wahid han opfatter. Og så bliver den kørt i det korte i stedet for. Første hjørnespark. Det kommer ind. Det er for Hazard. Og her måske The Kid, der var det! 4-1, og så der. Er det begynder at se rigtig, rigtig svært ud for Hobro. For Lønge og for Bæk. På hjørne. Slået hårdt. Der indover. Og der er... Hvem tror du, der scorer uden at kigge på skærmen? Nå. Frem til ganske stille og roligt. Har spillet fint. Kontrolleret og... Og udnyttet sine muligheder. Det er også fint at lykke det her. Ja, det er faktisk godt. Ja, der var plads, du var. Ja, vælger Makalele i stedet for. Dembélé vender rundt, og så skal den være der. Åh, det er godt lavet. På et meget, meget lille område, han arbejder der, Lønge. Og et ufatteligt vigtigt udbanemål. Ja, det er det altså i forhold til returopgøret. Nu kun to mål, og som du selv siger, to udbanemål i stedet for kun et. Hvis man godt kan lide at se mål i FIFA, ja, så er man kommet til det rette sted, så har man tunet ind til den rette kamp. Det er nemlig kampen mod Bæk fra Hobro til venstre, mod Niller fra FC Midtjylland til højre. Ja, det er godt fintet også, Bæk. Så indom. Nej, den kommer. Spiller altså fremragende her. Mbappé. Nej, hvad sker der? Han har set fremragende ud hele kampen, og hvad i alverden sker der der? Han det er så mærkeligt ud. Niller forstår det heller ikke helt. Han træder til højre i mål, eller til venstre i målet. Det ser mærkeligt ud. Ja, det var godt nok trist. Men nu er det der, hvor tiden begynder at blive en faktor. Vi går ind i overtiden. Ah, det er godt spillet. Lozano, Vera, Sané. Sané, afgør han det. Ja, det var også vigtigt for Niller. Endelig sker det 1-1, og dermed en sejr til FC Midtjylland. Nej, hvor det holdt hårdt. Ja, det har været nogle voldsomme chancer. Det har været... Jamen, det har været helt vildt så mange. De har brændt de to herrer, der ellers normalt er så træfsikre. Begge to. Her er Bæk. Med en sidste mulighed. Ja, den når han ikke. Det her. Og det vil sige, at Hobro misser muligheden for at komme til at spille i Forum på mandag.